smukket midt selv. Absolut. En ude midt. Han går mod langt, tror jeg. Han er lang her. Ja. En der. Ja. Ej! Skal jeg lige vise dig det? Hold nu kæft, jeg har lige vist, hvad man gør med den ene af dem. Ja. Jeg bliver stresset, at Ole han bare sidder og siger, ja. Det gør han. Så tænker jeg bare, fuck, hvis ikke jeg rammer sådan noget lort. Der er en kort. En AV lang. Han er der. Pikker nu. Hvad så, Ole? Okay, er jeg klar? Ja. Hvad? De kommer af. Er du sikker? Ja. Hun og... Altså. Jeg tror, der er en til deroppe. One tap up. Kom nu, Jeg har du lige kan taget godt. Jeg har lige taget den første. Ja, du kan godt den næste. En mere. Kom nu, du har ham. Kom nu. Nej! Jamen, kan du huske, hvad jeg sagde til dig på en børne? Så er jeg fucking godt ind,